God aften og velkommen til Robinson Talkshow, programmet, hvor vi hver uge giver den udstemte muligheden for at få det sidste ord. Og aftens hovedgæst, ja, det er jo så sandelig en mand, der har ordet i sit magt. Det er en bedstefar, der siger tingene uden omsvøb. Det er en macho-mand med hang til tårer. Og navnet, ja, det er naturligvis Poul Madsen. Men først lad os skrue tiden 5 måneder tilbage til ekspeditionens dag nummer 28. Det var onsdag den 30. maj til afslutningen af det 8. ø-råd. Afgørelsen stund er kommet. Poul, det sidste du skal gøre her på ekspeditionen, her på ø-rådet, det er, at du skal give talismanden til en af dem, der sidder deroppe. Er det okay? Ja, det er helt okay. Jeg har aldrig drømt om at komme så langt for fanden, mand. Det har også gjort det godt. Gammel. Ja, synes du? Det har du da. Du er bedstemand. Du er bedstefar. Det er jo. Hvad? Har det noget med det at gøre, tror du, Jørgen? At du er bedstefar? Altså, at du er den ældste på... Altså, at du står her nu? Nej, det er det ikke. Det er fordi, at de er pisse bange for mig, for det hørte du også, de sagde, at de er pisse bange for mig, for det jeg er taktiker. Og det er jeg sgu da også. Jeg er da lidt taktisk, ikke? Men altså, der er gået helt bare nøje ind, de to. Ved du, Poul, de har jo stadigvæk kun 4 stemmer, den kvartet der. Ja. Hvorfor? Altså, jeg er sikker på, at der er mange, der har set ekspeditionen i år, der vil sige, hvorfor sætter de andre sig ikke sammen og siger, at vi skal blive enige om at tage dem en gang? Hvad sker der? Jamen, det gør de jo, fordi Benny, han tør jo ikke. Han var ellers med på den der fra starten af der. Men I var enige på, da I første gang. Helt enige, mand. Men så hopper han jo af og går over til det stærke hold, ikke? Ja. Fordi han begynder at blive bange for sin røv, ikke? Så går han over på det stærke hold. Vil du ikke selv have gjort det, tror du? Jo. Altså, jamen, der er ikke skid galt med nogen af dem deroppe. Jeg elsker dem alle sammen. Præcis 4 uger fik Poul som Robinson-strateg, og så holdt taktikken ikke længere. Derfor er han her i aften til godt imod Hold Nords utrættelige bedstefar, Poul Madsen. Velkommen til, Poul. Tak. Og apropos det, så trods af jeres alliancer og jeres konflikter, hvad I ellers er i gang i derude, så var der flere af dine holdkammerater, også de unge, som du kalder dem, der respekterede dig stort for det, at du, trods din alder, så kæmpede du bravt fra første sekund, du satte fod i ekspeditionen. Du lagde virkelig kræfterne i, ikke mindst til Karpestrider og Robinson-dyster. Poul, han er en sejgus. Han er 60 år, mand, og han kan meget. Min opfattelse af Poul er meget, meget positiv. Altså, han er en rigtig, rigtig glad mand. Han er en mand, der yder utroligt meget. Han trækker meget energi frem. Poul er en fin fyr, han har klaret sig fantastisk godt af en mand på næsten 60 år. Og jeg synes, han har været sej her i de her konkurrencer. Altså, jeg har fået et utroligt godt forhold til Poul. Han er et dejligt menneske, og det var faktisk den, jeg ville stemme ud først. Jeg har det drøn godt med Poul. Jeg synes, Poul klarer sig skide godt. Han er en sej fyr. Han har vist, at han kan vinde. Hvor fik du ressourcerne fra? Fordi som de siger, at det er Johnny, der siger her, det er godt kæmpet af en mand på 60 år. Ja. Det er det der. Hvor kommer ressourcerne fra? Jamen det ved jeg ikke. Jeg har bare en vilje. Jamen det er vilje og vilje til at... Nu skal man fandme ud og finde en person, som helt sikkert var en erklæret taktiker, og det skal vi lige se et par eksempler på her. Taktisk er det meget bedre taktisk at smide den håndgranat med det samme, og så tage Mars. Ja. Sådan har jeg det. Du har ikke problem med at stemme på Mars. Nej, for han Tina, hun er ikke op med hende kan tage bagefter. Men hvis vi tager Mars, bang, så får de et job. Stemmer Tom og ikke Mars, så spiller du falsk. Jamen, det er egentlig... Og det har du spillet over for os. Jeg vil godt stemme på Mars. Vi forudsætter, at Mars ikke vinder. Så stemmer du på Mars. Det er det, du har fortalt os. Jeg stemmer på Mars. Ja, det er det, du har fortalt os. Jeg stemmer på Mars, hvis han ikke vinder. Alle er jo trusler.
Men han er bare god til at få folk med sig. Det hænger mod halsen, den måde Poul han har rendt rundt og prøvet at lave revkage af. Poul er en dejlig mand, men Poul han ryger nok i sin egen taktik. Poul er jo en taktiker og en gammel snurrev, ikke? Han er en fin fyr, men vi føler, at vi får lidt fred, hvis vi får Poul. Ikke, at man kan gå igennem en helt Robinson-ekspedition uden at alliere sig med nogen. Det tror jeg er umuligt. Og hvis man skal alliere sig, så skal man være taktiker. Og normalt så forbinder man vel en taktiker med en person, der går stille med dørene. Men jeg tror, det vil være synd at sige, at det altid passer på dig. Lad os lige prøve at se her, hvordan det lyder, når Poul han taler lige ud af posen. Vi giver dem hele armen på. Vi giver dem kniven! Hun er en sæk, mand! Hun kan ikke lave en skid, og jeg synes bare, at det er så bunduretfærdigt, hvis der er nogle andre på det hold, der rører hjem før hende. Det er den største uretfærdighed i Robinson. De ville føle sig fuldstændig totalt røvrens, hvis der var nogle småpiger, der bare sad på røven og skulle fødes. Det kan da godt løbe. Ja, det kan vi alle sammen. Men du kan ikke løbe stærkere med alene, så det spørgsmål om alene ikke skal løbe. Han har rendt rundt som fis i en hornløse for at lave en alliance. Og den har han ikke kunne lave med nogen som helst. Og det var simpelthen det, der frustrerede ham. Han gik i selvsving. Fuck! Han påstod, at nu var jeg den svageste fra hold Nord, og både fysisk og psykisk, og det er den lille lus overhovedet ingen kompetent mening om. De er bare nogle fjolser fra starten af. Hvis ham der, den anden top der, ikke, han havde sejlet rundt derude og fået et dårligt samvittighed, så havde vi nakket dem, ikke? De har haft total paranoia over mig. De har været skide bange for mig. Jeg kan slå mig sammen med Malene og med Carsten. Jamen, hvad hjælper det, når der er 11 andre? Jokerne, de er også nogle røvhuller. De er faldspillere i den grad, mand. Så nu er de bare gået over til dem, der er stærkere og synger med der. Du var den første, der sagde det, mand. Lad nu være. Ja, hvad? Du var den første, der sagde, ja, lad os gøre det. Til Tina. Lad nu være. Benny, lad nu være. Du bliver så populær, det kan jeg godt sige. De vil klappe deres små fingre. Tag det med endeligt. Nej. Hvis ikke Tom var stået af, så havde I fæset lige ind på den. Nej, der tager du fuldstændig fra. Hold op, mand. Jamen, støjen er... Magen til, Poul, magen til taktisk, skal vi sige, erklærethed, tror jeg aldrig, man har set i nogen Robinson-ekspedition. Fordi det er jo for åben skærm, det foregår hele tiden. Jeg synes, det er ufatteligt, fordi du bliver utrolig sårbar, når du ligger ud med så mange forskellige mennesker, som du gør her. Men jeg sagde også før, at du er sej, og du er hård på brystet. Inden at du tog afsted på ekspedition, så sagde du i portrættet af dig, at det du skulle passe allermest på, det var, at du skulle holde din kæft. Poul, hvordan synes du selv, det gik med det? Det gik ikke særlig godt. Pressepolemik, der har været, man kan sige, den har jo sådan set foreløbig i hvert fald fået en happy end. Fordi efter du er blevet stemt ud af ekspeditionen, så har Christina Hammer, som jo har været en hel del efter dig, hun har skrevet nogle meget flotte ord om dig under overskriften, og det er så i anmeldelsen fra i tirsdags. Tak, Poul, du var sjov og patetisk. Jeg må have lov til at læse op her. Et lille udpluk. Jeg har ikke sagt så mange pæne ting om dig, Poul. Og det er fordi, du kan være så frygtelig irriterende. Men du er i orden, Poul. Du har gjort det flot. Du har vist styrke, storsind og en sentimentalitet, som er sjælden i vores onde og overfladiske verden. Tak fordi du meldte dig, Poul. Du var sjov, patetisk og pragtfuld på samme tid.